De udendørsaktiviteter og tilbud, der er til børn og unge, er jo ikke ligesom museets kerneopgave. Men jeg ser det som en del af museets virke, at man kan sætte kulturarven i omdrejninger i nutidige udgaver, eller ligesom tilpasset børn og unge er i dag. Derfor har vi nogle tilbud, for eksempel om at have værkstedsarbejde, hvor børn og unge kan komme om aftenen og arbejde i vores værksted, der er tilknyttet Levende Boplads. Og derudover har vi jo så også fundet ud af, at der faktisk ikke er ret mange børn og unge i dag, som er klar over, at deres forfædre gik på jagt med bue og pil. Og i forbindelse med, at vi forsøger at rekonstruere bue og pil, så har vi så også startet et hold for bueskydning. Og på den måde ligesom opleve, at man bruger sin kultur og sin natur i sin hverdag, og forhåbentlig finde styrke i, at man beskæftiger sig med noget, som er konkret fra ens nærmiljø, men samtidig også forhåbentlig giver deltagerne en fornemmelse af, at man tilhører en kulturkreds, og man er stolt over at tilhøre den, og man er stolt over at kende de elementer fra den, som kan tages frem og anvendes i en moderne hverdag. Som større børn og som voksne vil føle, ja, det er mig, og det er det, jeg repræsenterer. Aanimiti toqqarnikuugaa toqqutigalungeqanu pikkoratsingas takusinnaangakku taa illoqarfimmi nakkaannayuilluni qanu pitittiuartarnera erseqqaarittuungami pikkorfingivaatan.